Og flere 100.000 danskere har dagen igennem ønsket dronningen tillykke med de 70 år. Hele dagen har der været fuldt program for dronning Margrethe. Vi holder meget af dig, fordi du er et betydningsfuldt menneske. Sådan roste prins Henrik for kort tid siden dagens fødselar. Hun længe leve! Hurra! Hurra! Lige nu er festen på Fredensborg i fuld gang. En fest, der er afslutning på en hel dag, der har handlet om at fejre dronning Margrethes fødselsdag. Og det var faktisk på Fredensborg, det hele startede for 12 timer siden. Der var en højlydt royal morgenvækning på programmet kl. 9 for venner og familie af dronningen. Og selvfølgelig var mange andre mødt frem for at sige... eller råbe tillykke. Tillykke med moren, Frederik. Og der var fart på den kongelige Margrethe i dag. Klokken 12 var det tid til at modtage hurra-råb på balkongen på Amalienborg. Her var prinsgemalen dog ved at gøre dagen lidt for spændende, da han ville give lille prinsesse Isabella en bedre udsigt. For de mange fremmødte betød udsigten dog ikke så meget. De var bare glade for at få et lille glimt af de kongelige. Det var virkelig flot og stort, og det, jeg tror, jeg aldrig har prøvet noget lignende. Det har jo været en oplevelse. Når man ikke har prøvet det før, så er det jo helt fantastisk. Og så på en fantastisk dag som i dag. Solen har skinnet, og dronningen har vinket, og vi har smilet. Vink og smil kom der meget mere af, da dronningen skulle på karettur i København. I Farsø i Nordjylland blev det fuldt tæt af et hold ældre, der i dagens anledning havde fundet de royale hatte og dråber frem. Det er sådan, ligesom jeg synes, det hører sig til. Det er hende fødselsdag. Karetturen for regentparret sluttede ved Københavns Rådhus, hvor der skulle være ægte børnefødselsdag. Her til aften er det en mere voksen fest af slagsen på en dag med fuldt pakket program. Noget, der var forudset fra morgenstunden. Jeg håber, hun får en dejlig dag. Det må være et hårdt program, hun har. Men dronning Margrethes første dag som 70-årig er ikke helt slut endnu. Kære mor, du fremstår som den mor, begge dine sønner husker dig fra deres egen ungdom. En smuk dronning, en gæv pige. Tillykke. Her 12 timer efter morgenvækningen er der stadig gang i festmiddagen, der hvor det hele startede på Fredensborg.